ked af det, fordi I ikke har en god klasse. Har du en god klasse? Vi skal komme i første I, det kan jeg låne for det. Pisse sjovt. Og så, vil du ikke med i første I? Jo. Okay, men ved du hvad, nu skal du se, jeg har faktisk lavet en lille video om første I, så kan du se, hvorfor grunden er til, at du skal vælge. Prøv så. Skal du bare komme med? Er du klar? Mm. God klasse! Ej, prøv at se! Ej, du passer lige ind! Ej, kom her! Ej, fantastisk!